Hvor meget jord mistede vi der? Jeg havde 8 stykker på. Nej, seriøst. Halløj! For helvede. Jeg synes, vi skal sætte ham til at lave slavearbejde. Ja. Det var heller ikke det. Du skulle ikke tage den til at starte med. Det var heller ikke det. Okay. Jeg vidste jo ikke, der var, at der ikke at der manglede en blok nu. Okay. Vi starter. Vi... Det er jeg ret sikker på. Vi går ud. Ja. Pas på. Det var jeg ret sikker på, at jeg havde sat der. Så er det. Det... Hvad med her? Prøv lige at lægge. Er der ikke en? Her er der også kun en. Hvem har en? Øj, nu mister jeg kraften med jordblokken. Fucking nar. Dammit. Au, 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 ja. En af jer, stik mig noget sten, så jeg kan gå i gang. Værsgo. Jamen, hvorfor bygger du ikke her? Fordi at det går, vi sparer sten ved at gøre det derfra. Det er udvidelse til øen. Nå. Jamen, vi skal jo stadig have noget jord her til at sætte. Prøv væk. Hvorhen skal vi bygge det ud, det her? Ja, det er faktisk en god idé. Vent lige, dreng. Jeg har en idé. Åh, nej. Ja, jeg ved det godt. Nogle gange. Hold jer væk. What? Pis. Hold jer væk. Nå. Åh, fordi det, jeg vil have... Det er til at udvide øen. Det der op. Den bruger over til. Jeg skal lige bruge noget mere sten. Jamen, jeg er i gang. Jeg prøver det lige så hurtigt igen. Er nogen, jeg tager kullet der i kullet? Hvad hedder det, i ovnen? Jeg har smidt det i kasse. Det lyder godt. Det lyder... Nu kan jeg gøre rigtigt. Jeg skal passe på med ikke og så, hvad hedder det, bare auto lige nu bruger jeg hakke, autohakke. Ja. Lige nu skal jeg ikke passe på med at autohakke, fordi så ryger ovnen altså kraftigt også. Jo, du skal passe på med autohakke. Ja. Siger, du ikke skal passe på. Fuck, jeg skal passe på med det. Jeg skal passe på med det. Okay, så. Er der nogen, der vil gerne i gang med slavearbejde her nu? Nej, tak. Hvad? Jo. Hvad ikke stå med her, ikke også? Altså, gutter og gwinder, de skal ikke nøjes med at sidde og jo, hallo. Værsgo. Ja, lav det dum. Nej, hvis du prøver at se, hvad det er, jeg har tænkt mig. Så sætter vi sten både nederst og øversten, så vi kan få lavet en trappe ned derovre. Fordi vi skal jo alligevel under den blok, der er derude. Den er jo lavet sand. Vi vil gerne have ja, sand. Ja, det er rigtigt. Så hvis du sætter på den nederste dernede. Der har du været over at kigge? Også nedover. Eller hvad? Og nedenunder også? Ja. What? Hvorfor nedenunder? Det er sgu da... Ikke der! Holy shit, hvad skete der? Ja, hvad? Er det ikke bedre at bare sætte det her, Pumpe? Er det ikke bare bedre at så bygge det ud der? Så kan vi altid, Nå nej, vi kan sgu da ikke bygge under der, nej. Nej, netop. Åh ja, for helvede også. Her, stik mig ind. Jeg havde en idé, som den vil jeg have lov til at lave. Men nu... Nu ved jeg ikke, hvor sikker I at du vil være på at lade ham på sin idé på det ude i livet. Ja. Nu. Vi skal lidt bruge ideen der, som jeg gjorde brugt sidste gang, det der med at bruge vandet til at komme nedenunder. Ja. Jamen det er jo så bare at sørge for at kunne bygge nedenunder det der, og så grave ned. Ja. Puma, er det ikke bedre, at du bare bygger, hvad hedder det, i bunden, hele vejen ned? Hele vejen hen. Altså på det laveste niveau, hele vejen hen. Og så først senere hen for at bygge det op. Jo, men problemet er, hvis du lige rykker dig. Tykke. Ja, for satan da. Altså, tykke? Ej, det tror jeg sgu ikke lige. Jeg siger bare stille, ikke? Stede unge. Ja. Har du noget her til mig? Værsgo. Jeg ser på den. Nej! Den skal jo ikke. Det gjorde du. Jo, jeg fik den. Jeg tænkte, du havde noget sten til mig. Nå! Giv mig hakken. Der, så får du den der. Fede unge. Oh my god. Tag nu. Sten. Du kan også bare give dem som en klump til mig. Det ville være nemmere. Ej, det er sjovt at brække dem ud over dig. Ej, for helvede også. Nå, her. Værsgo. Kom så, 3. Kom on. Voks. Skal det være på græs egentlig for at vokse en? Nej, det skal det ikke. Ja, jeg har ikke sagt noget om det. Nej. Mhm. Lige prøve at se, om jeg kan finde ud af... Jeg skal lige prøve at finde ud af, om jeg kan... Nå. Gøre noget ved det her græs herover. Nu har det vokset en del, det her græs her, så det er jo værd at blive bedre, kan man sige. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan gøre det endnu bedre. Hvis du lige giver mig en... En sten mere. Hvor du? Einstein. Fordi så får jeg lige... Får jeg lige fjernet den her, nemlig. Cause baby tonight, the dream is gonna skød. And I said, hey, yeah. Nej tak, drop det. Drop det, Puma. I said, hey. Hold kæft, Puma. What's going on? Det kan fandme ikke være så svært. Det kan det da bare. Når man er et musikalsk talent, så er det altid svært at tie stille. Nå, jeg tror bare, jeg hopper ud og kan.
Nej, du gør ikke. Det er mod ulovligt. Det reglerne. ved du godt. Det er mod reglerne. Jeg er ligeglad, jeg laver mine egne regler. Den skal du ikke. Den regel. Nej, for helvede, Puma, det er din skyld, nu mister jeg en blok mere. Det var det folk morer sig at se. Det var når jeg sprang ud over kan. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Det er faktisk det kan det sjovt længden. Det kan lige så godt til mig samt det er ikke sjovt længden. Det bliver meget, meget kedeligt længden, ja. Det var ikke altid det jeg skal sprang. Du være bedre til det, Bjørn, du skal være bedre til det. Du nar. Ja. Nej, du skal være bedre til at lave nogle mere seriøse ting som slavearbejde. Kom her. Nej, det er dig der laver det. Oh, shit. Jeg gør den her pickaxe. Vi skal lige have en sten. Makes no sense. Makes no sense. Altså, jeg siger det bare, jeg gør den her pickaxe ud af det. Altså, han har set. Du kan få en træhakke her. Nej, den skal Pumba have. Nej, fordi jeg er i gang med at lave det derude. Jeg skal ud og hente alt det der. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget magtværk, du er i gang her med? Mig? Jamen, jeg... Ja, der er huller i det hele, men hvad? Du fungerer ikke som håndværker, det kan jeg lige sige. Jeg skal heller ikke være håndværker. Nej. Jeg skal være bekendt. Nå, har du en sten? Hvis jeg bruger en sten. Ja. Ja, og? Nej. Røg den ud over. Ja, jeg har din sten. Hvor vil du have den? Bare giv mig den til mig. Hvad med pickaxen? Altså, tag pickaxen. Tabte du den eller hvad på mig? Ja, den røg over kanten. Jeg kunne ikke så meget som... Så skal vi lige have lavet en ny hakke. Men jeg siger bare, at jeg tager den der pickaxe færdig, så kan Pumba få lov til ret. Nej, fordi jeg har en aftale med Mar. Om hvad? Om at jeg skal bygge det her. Det var det, jeg ville lave. Ja. Kan jeg lige få, hvis du har tre stykker, hvad hedder det, sten, så laver jeg lige en ny hak til dig. Fordi jeg ved, du Nej, men... Du er nok ved at løbe tør for det. Kunne jeg forestille mig? Altså det... Vi har heller ikke noget træ for helvede. Er der nogen, der har noget træ? Nej. Kom nu, træ. Voks! Lad os kigge på det. Ups. Nå. Jeg skal lige herned, fordi... Nej, gå lige væk. Fordi jeg skal lige have få det her gjort korrekt. Do not... Jeg ved ikke, om der er en blok under den her blok her. Okay. Hvorhen er niveauet for... Hvorhen er... Gå væk! Få lige pille på mig til at gå væk. Ånder der. Ja, tilbage til øen. Det gider jeg ikke. Nej! Det gider jeg ikke. Det var mit arbejde. Jeg gider ikke, at de styrer med det. Nej, du skulle også det derinde. Du laver af brugen længere. Dit år skal ikke være så dumt. Det er da mega fedt. Det er så dumt. Jeg har hakket på mig, så det er dumt at smide mod. Det er også en fat kæve, det har jeg taget. Fanden lyser jeg det her? Det ved jeg ikke. Jeg sidder lidt i det hul lige nu. Men jeg henter tingene ud i kisten, okay? Doom. Okay. Og det har han lige sagt, Gers. Er det sten? Jeg fældet, jeg kan sgu da bare komme udenom her. Det er ikke så godt det her. Shit. Det er ikke særlig godt. Hvad nu? Tak. Gå! Hvad sker der? Jeg har taget tingene. Pas på, ja. Og tæt. Gå nu væk. Nej, lad være med at slå noget. Lad være med at slå til noget. Hvorfor tror du ikke at sætte den sidste blok? Det kan ikke gå. Og så har du lige taget alle items din lort. Ja, det er sgu da derfor, jeg går lige så stille tilbage. Ja, fordi at vi skal bygge ind under nu. Fordi at det der sand der, ikke også? Lige snart vi tager noget af kaktusen der, så falder det hele kraften sammen. Det er jo skidt. Så vi skal tilbage af. Hvem har en spand? Jeg skal bruge en spand og en sten. Jeg har en spand og en sten. Stik mig det vandet. Ja, vi kan bruge vandet nemlig til at forlade det om. Shit, den der, den røg ikke i lavvandet. Nej, bare brug det. Og jeg skal bruge 4 sten, så jeg vil meget gerne snart have den. Eller bare 4 blokke. Først, giv mig lige 4 blokke. 4 blokke hvad? Ja, jo. Du får dem igen. Hvor fik du den obsidian fra? Kisten. Nå, ja, nice. Giv mig lige... 4 blok jord, du får dem igen bagefter. Okay, hvad vil du? Du laver en allerede en portal nu? Ja. Du skal ikke sætte den på græsset. Ikke sætte den på græsset. Jeg tror, jeg vil hen ned, hvis du synes, det er færdigt. Du... Jamen... Sådan der, dreng! Dumt. Så står den jo bare dumt og larmer her. Hvor vil du så have? Prøv lige at vente med det så. Prøv lige at vente. Så finder vi lige ud af det, fordi vi skal lige have lavet... Vi skal have lavet nok sten til det, ligesom det kan betale. Det var tæt på. Var det tæt? Hvad sker der så? Hvad fik du fat i?
Nej, men rykker jeg skal bruge en sten mere. Vi har ikke mere sten. Fik du sat en sten ind under, eller Ja, hvad? det gjorde jeg. Nå, derovre, det kan jeg se nu. Hvad laver du? Det giver dig et det gjorde. Nå, ja, men jeg sætter det altså herover igen, fordi at vi skal helst have det her græs til at vokse lidt. Så bliver jeg bare Så. Sådan der. Så nu vokser det lidt mere. Yay! Så, lad os lige prøve at altså, jeg vil gerne have lov at lave den portal nu, fordi den larmer heller ikke så meget. Så. Nej, men vi vil ikke have portalen endnu. Jo. Vi vil ikke have portalen nu. Nej, fordi det er sådan lidt... Du er vores bitch, og du lytter, hvad vi siger. Ja. Dam, dam, dam. Så, nu skal I ikke, nu skal I skændes vel. Nu skal I ikke skændes vel. Det var en dejlig vi melon. Ikke, vi har ikke vores hak mere, eller hvad? Nej, det var en dejlig melon. Jamen, du skal lade være med at plante det nu i hvert fald. Vi venter på, at det der træ der, det jeg fucking siger til dig, det var en dejlig melon. Den er væk. Ah. Var der kun én, eller hvad? Der var én melon, og den smagte godt. Ja, men... Det gjorde du bare ikke, vel? Og da? Seriøst? Godt så. Fuck, du er nede nu. Vi havde slået dig af. Nå, skal nu hvor vi lige... Vi kan ikke rigtig komme videre. Oh shit, oh fuck. Fint, du slår mig ihjel. Jeg troede ikke ofte, at vi var faldet ud af overvalg. Oh. Lumba, slår mig ihjel. Hvorfor? Hvad siger du, at du slår mig ihjel? Jeg har ikke noget liv. Ses. Ja, men jeg skal altså... Jeg skal også lige dø en gang. Ja, kom her. Prøv lige væk. Øjeblik, øjeblik. Nej. Ah! Okay. Altså det. Ja, vi ved godt, nu snyder vi godt nok en lille smule. Jeg er sådan til fuld mad og fuld hævn. Altså, det var jo ikke snyd, I hoppede jo ikke ud over med vilje, det var mig, der slog jer. Nej, vi blev skubbet til desværre. Er nogen, der vil tilprøve mig overhovedet? Vi skal ikke gøre det endnu. Nej, fordi jeg... Nu. Jeg er bange for, jeg kan ikke huske, hvordan jeg skal skrive det. TP, er det... Oh my fucking... Dit navn eller mit navn først? Hvad? Nej, nu står der i lavand. Eller dit, der hedder mit. Hun var dit navn først, så det er mit. Kom så. Kom mit så. Navn. Nej, det er Pumpe, det er Dr. Dooms navn først, og så... Hvorfor siger du det? Fordi vi skal ikke... Vi skal ikke, hvad hedder det... Lad mere gå til spille nu. Hold lige shit, mand. Hvornår kan jeg gøre det? Du... Nej, nu spawner der monster ude på... Jeg sagde bare, lad være med at gøre det. Jeg stod... For helvede, hernede. Der står monster ude på øen nu. Fuck, nu faldt jeg. LeRoy Jenkins! Nej, pas nu på, at der ikke en creeper, der springer. Hang on. Hvis vi kan få et skelet, så, og få nogle bones af det, så... NEJ! Jeg sendte en ven... Pas på, er der en creeper derude? Jeg sendte en ven med ned... Ja, der er en creeper derude. Yes. Ja, der er en creeper. Lad være så, lad være. Jeg sendte en ven ned til dig, eller edderkoppen. Han er væk nu. Bare lad være, fordi vi er nødt til at bare vente til de her træer her, de vokser. Han har set. Nej! Bumba, hold nu op. Så længe jeg ikke bliver tilbydet tilbage, så bliver jeg ved med at synge. Han har set. Nej, du skal lade være. Nå, ja. Der er en enderman. Fuck! Nej. Kan du få skelettet der? Uden at dø? Og få benet? For helvede. Ja, det er jo så for sent nu. Ja, NEJ, det er en lort! Altså, jeg holder jo shift med, ikke? Åh, ja.